I modsætning til min finske kollega, så taler jeg ikke svensk. Så overskriften, det bliver det eneste svenske. Men jeg skal nok prøve at tale langsomt. Jeg hedder Stephanie Pause. Jeg er fungerende projektleder på et projekt, der hedder NemLogin, som er en del af de tre danske føderationer. De af jer, der har forventet Michael Busk Jebsen, som er kontorchef for Digital Post og Betaling, han kunne desværre ikke komme, så jeg er hans erstatning i dag. Men jeg tror, jeg kan alligevel fortælle jer lidt om, hvordan vi i Danmark ser på føderale identitetsløsninger. Digitaliseringsstyrelsen, hvor jeg kommer fra, ligger i dag under Finansministeriet og består af to gamle styrelser, Økonomistyrelsen og IT-Telestyrelsen, som nogle af jer kender. Og det er os, der arbejder med implementering af digitaliseringsstrategien. Agendaen for i dag, det er, at jeg indledningsvis vil fortælle om den fælles offentlige digitale infrastruktur i Danmark, om vores tre føderationer, NemLogin, som jeg arbejder meget med, Virk og Wave. Så vil jeg kort kigge på Danmark, Sverige og Norge på ligheder og forskelle. Og så vil jeg fortælle lidt om, hvad der ligger i vente, hvilke videreudviklingsaktiviteter vi har i Danmark på NemLogin og på fuldmagter. Og så vil jeg gerne slutte af med, hvad vi i Danmark har lært af lektioner i forhold til føderale identitetsløsninger. Yes. Føderativ identitetsløsning er Danmark og den danske fælles offentlige digitale infrastruktur. Vi har rigtig, rigtig mange forskellige komponenter, der udgør den fælles offentlige infrastruktur i Danmark. Som det øverste sikkerhed, der har vi NemID. I modsætning til Finland og også her i Sverige, så har vi én login og én identitetsmekanisme helt overordnet, og det er NemID. Og login, det er NemLogin, som også er en føderation. Så har man Virk, som er en virksomhedsrettet føderation, og endelig så har man Wave, som står for Where Are You From, som er en føderation, der bruges primært af uddannelsesinstitutioner og kulturelle institutioner. Vi har en række store portaler her under borger.dk, som samler alle service provider, som har borgerrettede løsninger. Virk, som samler alle virksomhedsrettede løsninger. Og sundhed.dk, som samler alle sundhedsrettede løsninger. Vi har en masse infrastruktur på betaling. Vi har e-fakturer. I Danmark er det obligatorisk for virksomheder, der sender fakturer til staten, at gøre det via e-fakturer, det vil sige gøre det digitalt. Vi har nemhandel og nemkonto og indkomst, og vi er også i gang med at udvikle en konto for mellemstående mellem staten og borgerne. Kommunikation, der har vi digital post, som er en digital postkasse for både virksomheder og borgere. Og man er lige nu i gang med et meget ambitiøst lovforslag, hvor man vil prøve, at i 2013 skal al kommunikation mellem danske virksomheder og det hele offentlige landskab, det vil sige kommuner, region, staten, skal foregå kun digitalt. Og man har også en rigtig ambitiøs målsætning om, at i 2015 skal al kommunikation mellem borgerne og det offentlige være digital. Nu må vi se, om lovforslaget kommer igennem, men det skal i høring for regeringen her om 2 uger. Vi har nem sms, hvor borgerne kan blive mindet om at hente en bog på biblioteket eller møde op til deres aftaler på sygehuset. Og så i løbet af I 2011-2012, der er vi i gang, har vi været i gang med et projekt, der hedder Fjernprint, hvor man prøver at samle alt print et centralt sted væk fra sagsbehandleren. Det vil sige, at sagsbehandleren laver en afgørelse og sender den afsted. Og Fjernprint kigger så på, om den person eller virksomhed har en digital postboks, eller skulle være en af de få, der er undtaget for tvangsdigitalisering. Og så printer man det ud et centralt sted og sender det afsted.
Vi har en del datagenbrug. Vi bygger meget på OIO-standarder. Vi har en hel software-database på digitaliser.dk, hvor både virksomheder og myndighederne gratis kan genbruge nogle softwarekomponenter. Vi arbejder meget med åbne standarder og har ret høje krav til arkitektur og reviewer også mange af de nye projekter, der kommer ind. Og det er det sidste felt her. Vi har nogle referencemodeller, og vi har statens IT-projektråd og ministeriernes IT-projektkontor. Alle IT-projekter i Danmark over 10 millioner kroner skal forbi de her to organer, og de skal godkendes. Og det, de bliver godkendt på, det er deres business case. Det er, om de genbruger standarder, om de genbruger komponenter, og om deres organisering er i orden. Og alt det her, det er samlet i Digitaliseringsstyrelsen under Finansministeriet. Så der er meget stærk styring i Danmark, og meget stor pres for tvangsdigitalisering. Og meget stor pres for, at vi bliver ens. Yes. Vi har tre store federationer i Danmark. Det er NemLogin, det er Virk, og det er Wave. Og der er en del ligheder, men der er også en del forskelle mellem de her tre federationer. NemLogin, som er det projekt, jeg har arbejdet mest sammen med, det er en federation, som lige nu er borgerrettet og har 105 løsninger tilsluttet, og der kommer cirka 5-10 løsninger, det vil sige service provider, til hver eneste måned. Vi har haft i januar 2012 har vi haft 1,5 login. Den 3. januar var der over 100.000 unikke besøgende. Den 3. januar var der 200.000 logins med single sign-on. Og i september havde vi 1,1 million login-anmodninger. Og det er cirka 10-dobling fra sidste år. I marts, den 6. marts 2011, der slog vi en rekord. Der havde vi over 1 million logins på NemLogin med NemID. Og det skyldes, at det er der skat Danmark offentliggør deres årsopgørelse, så borgerne og virksomheder ved, om de skylder eller får penge tilbage. Så den 6. marts var alle borgere ind og kigge på deres skat, eller mange danske borgere ind og kigge på deres skatteopgørelse. Og det er sådan, det ser ud. Og jeg snakkede her til frokost med en af jeres kollegaer, som fortalte mig, at det her er jo en meget gammeldags, outdated måde at sikre identitet på. Og fordi det, man gør, det er ligesom vores finske kollega viste, det er, at du har et bruger-ID og en adgangskode, og så har du en engangskode, som findes på et lille papkort. Som noget helt nyt har vi en lille laser, som automatisk udsteder nummer, som du kan have på din nøglering, og som du kan taste ind. Men kan man sige, med engangskode og brugernavn, adgangskode, så er det et lidt gammeldags system, men vi har faktisk haft ganske få sikkerhedsbrister i det. Og de eneste brister, vi har haft, det skyldtes, at folk har prøvet at logge på deres netbank og er blevet og der poppede en side op, hvor de skulle antaste deres engangskode, og dermed kunne man røve deres konti. Men udover det, så har vi haft ganske få issues med det. Og den her måde at logge ind på og med din NemID, det er den samme måde, som man bruger i det private og i det offentlige. Det vil sige, din kode fra Nordea kan du bruge på Danske Bank, kan du bruge på borger.dk, på sundhed.dk, på Virk. Du kan bruge det på biblioteket, du kan bruge det til bestille pas, du kan bruge det til rigtig mange ting. Det der så dog er, det er, at bankerne og hele den private sektor, de må ikke genbruge det her NemLogin. Så de må gerne bruge NemID, men de må ikke bruge NemLogin. Men deres brugergrænseflader minder ekstremt meget om det her. Så for brugerne er der ikke den store forskel at logge på en bank og logge på en offentlig løsning. Jeg tænkte, det kunne være lidt interessant, at jeg kunne vise jer lidt, hvad NemLogin egentlig har gjort i Danmark. Og jeg tror, får jeg noget assistance med at tænde her?
Meet Mr. Hansen. He loves direct contact with public officers. That way he's sure that everything is being done properly. Choosing personal contact with public authorities has many advantages. One is that you get lots of fresh air. The Petersons are a modern family. They love taking care of as many things as possible on the internet. Then there's time for everything else. Hi. Like a spur of the moment trip to the States, for example. But at such short notice, sorting out all the things that need to be done beforehand can be quite an ordeal. Study course enrollment is just round the corner, passports need renewing, important medicine for the trip needs ordering and collecting, the school has to be informed, a student grant has to be applied for, the right college found, holiday money has to be paid out. And what about the travel guides from the library? Luckily, all the places where this has to be done are accessible online, but they're all protected sites. And you need a password for each one. So, if you can't be bothered with all those login IDs and passwords, it's much better to show up personally. And that gives you time to think about all sorts of things as you wait. And wait. The Petersons don't need to stand in line. They know that many of the tasks to be done can be sorted out online. Because there, you're always number one in the queue. And the office is open around the clock. You see, they know the website bor.dk, where they can get access to all public authorities by logging in just once. What makes that possible is easy login. The family logs in once using a government-issued certificate available to all citizens, and they have access to all the public online services on the internet. Bor.dk gives you all sorts of possibilities because it's here all the public authorities meet together online. The family applies for a new passport. They can also order prescription medicine. By entering mum's social security number, prescriptions can be renewed and sent to the chemists. Easy as that. Safely received online at the local chemists, and that saves valuable time before their trip. The school has to be informed. The family sends a message requesting leave from classes. No holiday without holiday money. They also log into their holiday account, check the amount due to them, and ask for it to be paid into their NEM account at the bank. If you don't want to mess with modern technology, then you can pop down to the local public office, because there you can always meet so many interesting people. Even though the family's eldest daughter is faced with the challenge of what university course to follow, she can sign up for her first choice and still make the flight. She's also applying for a student grant. Here's where she can get financial support for her education. She will also need to find a place to live while she's a student. Instead of standing in a queue, she sends her application online. Nor does she need to leave the house to see all the student accommodation for herself, because there are loads of pictures here as well. The family has now done all that had to be done simply, quickly, and securely from home. The holiday that seemed like it would never take off is now in place. They go to the library, online of course, and search for travel guides. The family has now travelled 31 kilometres and completed 9 tasks with the public authorities without even leaving home. They've saved time and money and done their bit for the environment.
NemLogin. Fast and secure. Så det var vores lille indslag omkring NemLogin og hvordan det bruges af en almindelig københavnsk familie. Og som I kan se, at fungerer det lidt ligesom den finske Katso-løsning, altså at du logger på. Og så er der single sign-on mellem de forskellige service-provider. En lignende løsning som Borger.dk er Virk.dk, som er rettet mod virksomhederne og indeholder alle de virksomhedsrettede service-provider. Der er omkring 100 service-provider registreret på Virk, og cirka 8 af dem bruger det, vi tidligere har diskuteret, det er digital signatur, det vil sige digital signering af dokumenter og aftaler. Udover at der er single sign-on mellem de forskellige service-provider på Virk, så er der også et modul, der styrer rettigheder, et brugeradministrationsmodul. Det kan benyttes af virksomhederne til at udpege, hvilke medarbejdere der må have hvilke rettigheder til indberette. For eksempel, hvilken medarbejder må indberette moms, hvilken medarbejder må indberette sygedagpenge. Og her i september 2011, der fik vi en del tvangsdigitaliseringer. For eksempel, hvis man skal bede om refusion til sygedagpenge eller refusion af barsel, så skal man gøre det online. Og derfor, hvilket også kan ses af de nøgletal, jeg kommer til at vise om lidt, så har der været en kraftig stigning af registrerede virksomheder og registrerede brugere. Hos Virk er det sådan, at man kan bruge personlig NemID, som man også bruger på Borger.dk. Det er typisk enkeltmands små virksomheder, der bruger det. Men en lang række løsninger begrænset til, at man skal have virksomhedscertifikat. Et virksomhedsmedarbejdercertifikat indeholder din virksomhedsnummer, CVR-nummer for vores handelsregister, og så indeholder et personligt RID-nummer. Og det skal man bruge for at logge på administrationsportal, men også for at logge på de forskellige service providers løsninger og for at indberette. Og som I kan se, der har der været en kraftig stigning af brugere. Og igen, den her med, at private brugere har en så stor andel, det skyldes, at oprettelse og nedlæggelse af virksomhed, det kan du gøre med personlig NemID. Og det er derfor, der er sådan en stor vækst. Men antallet af registrerede virksomheder, kan man se her fra 2011, der begynder det at stige ret meget. Og det skyldes, at vi fik tvangsdigitaliseringer. Og så kan I også se, at der er nogle huller i målinger, og det skyldes simpelthen, at statistiksystemet var nede. Så det er derfor, at jeg udregnet nogle gennemsnit. Og så login. Så kan I se her i starten af 2012, der har vi haft et ret stort peak af virksomhedsbrugere. Og det skyldes igen, at der er nogle indberetninger, der skal indberettes i starten af det nye år. Og derfor får du et hav af nye virksomheder, der melder sig til. Og så signeringstjenesten, den er ikke, som I kan se på tallene, så er den ikke blevet brugt så meget. Det er kun 8 løsninger, der tilbyder signeringstjenesten. Og der har været en række issues med den her signeringstjeneste. Og som man også kan se, er det meget få private brugere, der kan bruge det. Og det skyldes igen, at mange af løsninger ikke tilbyder signering, hvis du logger på med personlig NemID. Men hvis du logger på med din virksomheds NemID, så kan du underskrive digitalt. Og vi har indtil videre ikke haft nogen issues med at bringe det foran retten. Der har ikke været nogen problemer med domstolene. De vil godt anerkende de her signeringer. Yes. Og jeg tænkte, for at I lige kan se, hvordan det ser ud, så har jeg lige brugt min profil på Virk. Og det er sådan, deres brugeradministrationskomponent ser ud. Der har man navn, organisationsenhed. Man har de medarbejdere, der arbejder i min organisation, hvor mange rettigheder de har, hvilken organisationsenhed de hører til. Og så kan man gå videre og kigge på en personlig profil. Det her, det er min profil. Det man kan se her, at jeg har nogle særlige rettigheder i det her system, fordi jeg er virkeadministrator, men jeg er også centraladministrator og systemadministrator.
Och grunden till att jag har någon särskild rättigheter, det är för att jag ska pröva något med systemet. Men där har man en rollbaserad rättighetsstruktur, där du har en eller flera verksamheter som är utpegad administrator. Och så har man några centrala administratorer ute i myndigheterna, och så har man några systemadministratorer där kan rätta och konfigurera det här systemet. Och här nere kan man se att där har jag den rätt där heter andra mode om refusion. Och det här på vegne av Moderniseringsstyrelsen. Och fördi jag är administrator i det här så kan jag tillföra och slette alla de rättigheter jag har lust till. Och när jag loggar in på virk.dk så blir mina rättigheter medsänd i den samlbillett där utstedes. Och så är den sista federation som är WAVE, Where Are You From, som är ett single sign-on system. Och det brukas särskilt på utbildningsområdet och kulturområdet. Och det brukas också lite i det kommersiella, bland annat ordbogen.com och Bane Danmark. Och man kan säga, varför har I WAVE när I har de andra lösningar? Det är för att WAVE tillbyder en mycket mer finkornad rättighetstilldelning. Den tillåter att du kan omväxla från lokal, vad heter det, där är single sign-on mellan de lokala IDP'er. Och det betyder att en studerande som loggar på Aarhus universitet kan tillgå databaser på Aalborg eller Københavns universitet. Och där är inte någon målningar på hur många som brukar det här, men det är rätt utbrett och det är över 100 lösningar tillslutade WAVE. För det är en rad institutioner på utbildningsområdet som har brug för att kunna inmelda vilka studerande tar vilka kurser och har rätt till vad. Men du ska som institution själv anmelda var eneste studerande och vilka rättigheter du har. Så det der sker, det er, at institutionen registrerer brugeren i WAVE i en form for samtykke DP, så logger den studerende ind. Og der er der forskellige autenticitetsmuligheder. Vi har level of assurance på 1, 2 og 3. Og du kan sådan set bruge de forskellige assurance level og så bytte imellem. Så på den måde har du single sign-on på tværs af dem. Og så har du adgang till de olika serviceprovider. Och de flesta av systemen de kör på samlestandarden, men det är också någon där kör på CAS och DAP. Så hvis man sammanligner de tre lösningar, Nemlogin, Virk och BAS, så kan man säga forskar lite deras målgrupp, var Nemlogin det nuvarande är borgerrettet, så Virk verksamhetsrettet och WAVE är primärt för undervisningsministeriet. I forhold til autorisationer, så bruger Nemlogin primært digital signatur og NemID, og i Virk bruger man medarbejdersignatur. Man kan også bruge NemID. Og så hos WAVE, der kan man bruge NemID via Nemlogin, men de fleste uddannelsessteder tillader, at du bare bruger almindelig brugerid og password for at komme ind. Der er nogle forskelle i, hvor mange myndigheder, der er sluttet til, og hvor højt transaktionerne er. Og så kan man sige, at Virk er de eneste, der understøtter små og mellemstore virksomheder, mens Nemlogin understøtter store virksomheder. Og der er single sign-on og single sign-out på Nemlogin. Der er delvis single sign-out på Virk, og der er single sign-on og single sign-out på WAVE. Og i forhold til samtykke til attributveksling, så skal der ikke være samtykke på Nemlogin og heller ikke på Virk, men der skal være samtykke på WAVE. Og det betyder, at hver enkelt person skal registreres og have den samtykke til at tilgå databasen på Københavns Universitet, når den studerende er på Aalborg Universitet for eksempel. Og så har jeg kigget lidt på Danmark, Sverige og Norge, sådan som det ser ud med danske øjne. Og det kan godt være, at vi har taget fejl, så I må gerne korrigere mig, hvis det er forkert, det vi tror, der er. Lad mig fortælle, at i forhold til OSIS, så bruger I i Sverige BankID, og i Norge bruger man BankID, og i Danmark bruger vi NemID. Og i forhold til certifikatinfrastrukturen,
så har I det lokale lageret, og i Norge er det centralt, og i Danmark har du faktisk kun én myndighed, som er DanID, som lager de her certifikater. Og i forhold til autentificering, så har man både har man forskellige typer i Sverige, forskellige typer i Norge, og i Danmark der har vi kun NemID, som er brugernavn, password og den her engangsnøgle. Kontekst, det er både er offentlig og privat. Med den undtagelse i Danmark, at det samme certifikat i privat og offentlig, men login kan du ikke bruge i forhold til det private. I forhold til SSO, så ser det ud til, at I ikke rigtig kører med SSO i Sverige, men vi har SSO på vores forskellige portaler, og vi arbejder på, at man også nu her på tværs af portalerne vil have single sign-on. I Danmark kører vi meget efter OIO-samlestandarden, og der er også et krav til nye IT-løsninger at skulle implementere OIO-samlet. Men der har vi så undtagelsen med WAVE, som sådan set også understøtter andre standarder. Brugerrettigheder. Der er mulighed for at delegere på virksomhedsniveau til en anden virksomhed, eller til en medarbejder i en anden virksomhed, fra midten af 2012, og fra slut 2012 vil man også kunne delegere rettigheder fra en borger til en anden borger. For eksempel den studerende, der skal ud og rejse, kan give rettighederne til mor og far, mens hun han er ude at rejse. Og så yderligere funktionaliteter, noget vi er ret stolte af, det er CSS, som står for Connection Support System, som er lige nu er den manuel proces at tilslutte nye service provider til federationerne. Fra medio 2012 så har man en brugergrænseflader, hvor alle service provider digitalt kan tilslutte sig. Der er nogle digitale metadata, validatorer og så videre, som højner kvaliteten. Hvor serviceprovideren registrerer de rettigheder, de privilegier, de ønsker at bringe ind. Og så har vi også en fælles offentlig signeringskomponent, hvor den lige nu ligger ud i de forskellige løsninger, så er det nu ud som i medio 12 som en fælles offentlig komponent, som gratis vil kunne bruges af myndighederne. Yes. Og så fokus i Danmark lige nu. Det er det, vi kalder det nye NemLogin, som er et projekt, jeg arbejder meget med, og fuldmagter, som jeg også er projektleder for. Det nye NemLogin, vi gør det i Danmark ikke særlig let for os selv. Vi kalder alt nem, og brugerne siger, når I kalder noget nem, så er det rigtig, rigtig svært. Så siger vi, okay, vi kan ikke kalde det svær login, så vi kører med NemLogin. Men nu har vi oven i købet ny NemLogin. Det bliver ikke lettere for brugerne, men Det bygger på det gamle NemLogin, jeg lige viste jer på i videoen. Men udover det, så har vi været ude og hugge forskellige komponenter. Vi bruger selvfølgelig single sign-on. Vi laver en fælles offentlig signeringskomponent, som kan bruges både af virksomhedsrettede og borgerrettede løsninger. Og vi laver en fælles offentlig brugeradministrationskomponent, hvor du har alle privilegier og kan tildele alle privilegier, både til virksomheder og private. Og som vi prøvede at tegne, så tager vi Virks gamle brugeradministrationskomponent og lægger 20% ekstra funktionalitet på. Fordi Virks komponent er meget fokuseret på små virksomheder, og vi har også en fokus på de store organisationer, store myndigheder, store virksomheder, og derfor skal vi have noget ekstra funktionalitet. Som nogle af jeres kolleger kaldte de eksotiske rettighedsfeatures. Og endelig så har vi det her tilslutningskomponent, som er automatisk tilslutning, hvor vi automatisk kontrollerer certifikater, endpoints, metadata osv., som bliver automatisk proces, så der kan vi spare nogle kræfter. Og det er sådan, løsningen ser ud rent konceptuelt. Man har det nye NemLogin i midten med signering, login og SSO, rettighedsadministration og Connection Support System med tilslutningssystemet.
Ude hos SP'en, der har man en administrator, som lægger nogle privilegier ind og lægger metadata og så videre ind. Og på den anden side, en brugerorganisation, det er alle danske virksomheder og alle danske myndigheder. De skal udpege en eller flere administratorer, og de administrerer ind i NemLogin, hvilke medarbejdere skal have hvilke rettigheder. Når medarbejderen så logger på myndighedsløsning, så logger vedkommende på via NemLogin, og i den samlebillet bliver der så medsendt rettigheder. Og som enkeltborger, så bruger du NemLogin til at logge på og underskrive dokumenter. Og du kan selvfølgelig også underskrive som virksomhed. SSO-komponenten bygger som sagt på OU-Saml 207. Og som vi tidligere har snakket om, der skal kunne indsættes rettigheder. Og den inkluderer en security tokens service for at understøtte identitetsbaseret webservice. Den kan håndtere Bootstrap token, og den er bagudkompatibel med den nuværende Virk brugeradministration. Den understøtter attribute queries. Den understøtter dog ikke legal service. Og så er der nogle krav, der er blevet skærpet, sådan nogle ikke-funktionelle krav, som går blandt andet på brugervenlighed, usability, som er rigtig vigtigt for, at man kan flytte borgerne fra de analoge til de digitale kanaler, og det samme med virksomhederne. Og så er der nogle ikke-funktionelle krav, også i forhold til sikkerhed, fordi man vil højne sikkerheden. Yes. Brugerrettighedskomponenten, den kan bruges af både borgerrettede og virksomhedsrettede løsninger, men det er stadigvæk ud hos den enkelte service provider, at kontrollen foregår. Man kører med en rettighedsmodel med forskellige typer administratorer, og de rettigheder, man har fået tildelt, de ender så i en samlebillet. Der er mulighed for at delegere rettigheder til en hel virksomhed eller til en medarbejder i en anden virksomhed. Og der er mulighed for at lave grupper og brugergrupper på forskellige organisationsenheder, så du lettere kan administrere de medarbejdere, du har i din organisation. Og dermed udvider vi så den nuværende model, som er i Virk. Og nu er I nogle af de aller første i hele verden, må man næsten sige, der kan se det her. Det her er i gang med at blive udviklet, for det skal først komme op og køre i medio 2012. Så det her, det er nogle første screendoms af det udviklede system, som vi har lavet. Og det er sådan, der ser ud, når man er logget på som almindelig medarbejder i en virksomhed, i det her tilfælde Birgitte Bak. Og hun arbejder for IT-Telestyrelsen, som så er nedlagt. Og hun er administrator for brugerne, men også for hele organisationen. Det vil sige, at hun har alle rettigheder, man har i det her system. Og så nedenunder kan man se, hvilke rettigheder hun har. Hun er business, hun kan agere som business analyst, og hun kan godkende ATP. Og så er der mulighed for at se, hvilken enhed gælder det for. I Danmark kører man med P-enheder, som er typiske fysiske adresser. For eksempel en organisation i København kan have nogle lokale adresser i Odense og Aarhus. Og det er dem, som P-enhed går på. Der er også mulighed for at indsnæve på SE-enhed, som er skatsnummer, som er nogle grupper, der betaler skat, som ikke nødvendigvis er fysiske, men tit nogle skattemæssige grupper. Og så kan man begrænse i forhold til periode. Og det er sådan, det ser ud. Service provideren definerer nogle privilegier. De provisioneres over i Connection Support System. De provisioneres over i administrationsmodulen. Virksomhedens administrator giver rettigheder til en medarbejder. Medarbejderen prøver at logge på en løsning. Og i det login, så medsendes de privilegier i samlebilletten. Og nu skal I se lidt mere i forhold til den her nye rettighedskomponent. Det her, I ser her, det er delegering på personniveau. IT-Telestyrelsen har brug for hjælp fra Saxo Bank og fra NNIT. Og derfor har de givet Susanne og Søren og Tuller
nogle rettigheder, som de kan bruge. Så når de logger på, så medsendes i deres samlebillet deres egne rettigheder på, på vegne af Saxo Bank eller NNIT, men også de rettigheder, de har på vegne af IT-telestyrelsen. Som noget nyt, så har vi brugergrupper. Det vil sige, at du laver en gruppe og putter en masse privilegier ind i den gruppe, og så kan du delegere den her gruppe ud til forskellige virksomheder på virksomhedsniveau, på CVR-niveau. Den anden sidste gruppe, Delegated 1, det er sådan en delegeret gruppe. Og så kan man, hvis du for eksempel skifter som virksomhed revisor hvert halve år, så har du alle rettigheder vedrørende revision ind i din gruppe, og hvert halve år sender du den her gruppe over til den revisor, der skal have det. Ude hos revisoren, så modtager de den her gruppe, og så skal revisoren selv finde ud af, hvilke medarbejdere, der skal agere på vegne af IT-telestyrelsen. Og når de medarbejdere logger ind, så medsendes igen de rettigheder i deres samlebillet. Og det er bare sådan et eksempel på, der er sådan ret rettigheder. Og vi opererer over for brugerne ikke med rettigheder eller privilegier. Vi opererer med roller, hvor vi... En rolle kan indeholde en eller flere privilegier, fordi der nok på sigt vil være behov for at have få roller, som dækker meget bredt. For eksempel alle sekretærer i Danmark, så man gør det lettere for virksomhederne at vide, hvilke rettigheder de skal have. Men når vi går i luften, så opererer vi med en til en mellem privilegier, rettighed og roller. Og så kommer mit nye projekt, som handler om fælles offentlig fuldmagt. For det herinde, det gælder kun på virksomhedsområdet. Du kan delegere til en anden virksomhed eller til en medarbejder i en virksomhed. Men du kan ikke delegere som en borger til en anden borger. Og der er rigtig stort efterspørgsel efter en fuldmagt eller samtykke eller partsrepræsentationsløsning. Der er et hav af juridiske krav, der skal imødekommes. Men vi har også haft en afgørelse for ombudsmanden, der gør det her obligatorisk at have en digital fuldmagtsløsning, for at vi kan lukke nogle af de analoge kanaler. Og det er noget, vi forventer både at kravsætte. Vi er lige i gang med at kravsætte, og vi forventer at kunne have den i drift i slut 2012. Og helt analog til det, jeg tidligere har vist jer, så logger en borger ind på en løsning til partsrepræsentation og giver autorisationer. Og når repræsentanten så logger ind på en myndighedsløsning, så medsendes autorisationen. Vi har så også tænkt i de her borgere, der lever uden for den digitale verden, gamle osv. Værger. Der kan man så have en mulighed for, en supporter kan lægge måske et håndskrevet dokument ind og autorisere en person, som så digitalt kan logge ind. Vi har dog i modsætning til Finland ikke mulighed for, at vi kan give en digital autorisation, som også kan bruges ikke digitalt på de analoge kanaler. Det er ikke noget, vi arbejder med lige nu. Og delegering af rettigheder fungerer helt på samme måde, at serviceprovideren definerer nogle privilegier, borgeren logger på, og autorisere en repræsentant, og så når repræsentanten logger på en løsning, så medsendes de her privilegier i samlebilletten, og så bliver man så ud i myndighedens løsning spurgt, på hvilket CPR-nummer, på hvilken person vil du agere. Og det, I måske er mest interesseret i, det er lessons learned i Danmark. Vi har diskuteret mange af de her ting, og der er en stærk pres for os fra politisk side til at digitalisere, til at lukke analoge kanaler og til at ensrette det her område. Og det vi så har gjort via, at vi har den her fælles login-løsning via Saml, det er, at vi kunne frakoble login fra de enkelte løsninger. Og dermed har det været muligt at opgradere NemID på alle myndighedsløsninger og kun ved videreudvikling NemLogin og ikke ud hos den enkelte myndighed. Og så har vi referenceimplementeringer med OIO Saml Net og OIO Saml Java, som gør det meget hurtigere og meget billigere for myndighederne at udvikle nye løsninger.
Der er der stor, stadigvæk en række issues i forhold til, at OU-samlet ikke understøttes af standardprodukter. En masse standardprodukter fra Microsoft er stadigvæk ikke i stand til at understøtte OU-samlet, og det er stadigvæk en udfordring for de her myndigheder. Vi har også fundet ud af, at det er meget, meget vigtigt at have en governance-model og investere penge og tid i at udvikle en governance-model for federationerne og for offentlig brugerstyring. Men vi har oplevet, at det er meget, meget svært, som I også oplever her i Sverige, at blive enige om, hvilken struktur man kører, hvordan ansvaret fordeler sig, hvordan vi mødekommer alle behov, avancerede rettighedsbehov, ikke så avanceret rettighedsbehov, behov for meget stor sikkerhed, behov for mindre sikkerhed, for eksempel biblioteker og for sundhedsoplysninger. Vi har været nødt til, i lyset af en række issues, vi har haft, juridiske issues, at stramme op på vores vilkår, det vil sige vores aftaler. I dag, når man er medlem af NemLogin, så skal kun serviceprovideren underskrive en aftale. Når borgeren eller virksomheden logger på, så siger du automatisk OK til vilkårene. Der har vi været nødt til at se, at vi bliver nødt til at have større kontrol og sanktionsmulighederne. Særligt over for IT-leverandører og myndighederne, men også for slutbrugerne. Vi skal have mulighed for at lukke dem ude, midlertidigt eller permanent. Og derfor har man haft meget stor fokus på at udarbejde vilkår. Så det vil sige, en ny service provider, der vil slutte sig til, skal underskrive vilkår. Vedkommende IT-leverandører, IT-vendor, skal underskrive vilkår. Og endelig, når en virksomhed eller en myndighed ønsker at delegere rettigheder eller administrere rettigheder, så skal de også underskrive vilkår. Så dermed, og det er kun den øverste i ledelsen, det vil sige direktøren, der må underskrive de her vilkår. Så der er meget større styring. Det gør det her ikke særlig brugervenligt, men til gengæld så har vi meget større kontrol med, hvem der er med, og virksomhederne har også større kontrol med, hvad der sker i deres virksomhed. Som vi tidligere hørte i Finland, så har vi også sådan en master user ordning i dag. Den kaldes LRA. Og der har været rigtig mange problemer med LRA'en, som har misbrugt deres stilling. Og det er også en af grundene til, at vi opererer med lidt andre roller i det nye NemLogin, og vi vil have virksomhedens ledelse til at godkende administratorerne, fordi det er en meget betroet opgave. Generelt så har vi oplevet, at brugerstyring og single sign-on, single sign-out er ekstremt svært for brugerne. De har meget svært ved at forstå det, og det er svært at forstå, når du logger på dit bibliotek, og glemmer på din biblioteks hjemmeside, måske ovenikøbet på biblioteket, og du glemmer at logge ud, og en person går på skat.dk eller på sundhed.dk, så er der single sign-on, så du er logget på. Så vi har gjort meget for at sige, at du skal logge ud, og også undervise i små videoer med, at folk skal lukke deres browser ned, fordi ellers er der single sign-on. Brugerstyring på virksomhedsområdet er rigtig, rigtig svært, fordi vi som myndigheder ikke har nogen data om jobfunktioner. Vi kan ikke forudsige, hvilke rettigheder, hvilke medarbejdere skal have. Derfor har der været stor fokus på at inddrage virksomhedsbrugerne meget tidligt i processen, køre rigtig mange usability-tests, optimere brugergrænsefladerne, arbejde rigtig meget med kommunikation og arbejde med små e-learning og videoklips for at formidle det her meget svære område. Det var sådan set det, jeg har at sige om Danmark. I er mere end velkommen til at skrive mig en mail eller ringe til mig. Og I kan også gå på vores hjemmeside med det meget mundrette dix.dk, digitale løsninger, NemLogin, det nye NemLogin, hvor man vil finde en masse slides og tidsplaner og komponenter. Så videre. Tusen tak. Så lidt.